Som I sikkert har hørt, så har vi haft en del ballade de sidste døgns tid på grund af situationen med Talib Ben Hassi. Vores tilstedeværelse, det kan optræde konflikten yderligere, så I holder jer væk fra området. Det er jo bare 8 timer med ham der hurtig brillen, ikke? Jeg har brug for, at der er nogen, der sådan lige kan holde ham lidt i kortsnor. Var planen ikke, vi skulle holde os væk derfra? Sig det omkring. Det her er ikke Danmark. Vi er nødt til at vise, hvad der er, der bestemmer. Det er det eneste, de forstår. Kollega Knib, kollega Knib. Hvordan kommer vi ud herfra? Hvorfor skulle jeg sige til dig? Han er den eneste, der ved, hvor de små satellerne de er. Der. Og hvor er vi? Der bliver holdt døj med dig. Vi er nødt til at lade ham gå. Det er for farligt. Vi skal ingen steder. Nu vil du hellere holde hånden over de chakaler, end at beskytte dine egne kolleger. Vi skal passe på hinanden. Ja, så overlever vi sgu ikke. Vi er bare nødt til at vide, om vi kan regne med dig. Tal lige bare ikke vonde. Vi skal ikke slå til hans navn. Hvis man altid bliver behandlet som noget, man ikke er, så ender man sgu med at tro på det. Hvor er min søn? Hvis der skal en passe noget herinde, så bliver altid bare meget værre. Peter!